Overordnet set, der gør vi rigtig, rigtig mange ting rigtigt, specielt i vores første halvleg, hvor vi kommer frem til chancerne. Overordnet set har vi også mulighederne. Vi snakker om, prøv se her, vi snakker om indlæg, boksvillighed. Det står her på tavlen. Det scorer vi på. Vi har så mange chancer i første halvleg, at det er næsten ikke til at få luft over, hvor vi faktisk laver nogle rigtig gode ting, men hvor vi ikke scorer. Og så snakker vi om, og det er bare derfor, nu ved jeg godt, at du scorer, men der er en af de ting, som der virkelig kan pisse mig så meget af, så I tror, det er løgn, det er, at når vi siger, at det er små detaljer, der afgør, om vi vinder fodboldkamp, så er det kraftigt med vigtigt, at vi ved, den der op, ja, du ikke undervurderer den der bold deroppe, at du takler ham ud over anlægget, så vi kan komme på plads. Det er små detaljer, der gør, at vi vinder. Eller, det skal bare være der. Forstår du det? Det næste, som jeg så vil have, kan være pissier til over, det er, what we do here, we know that he is strong with his left foot. We have two men there, and then he scores. Det er bare ikke godt, at Simon kommer ham her. Er det ikke det, at du ikke får fat i? Det er bare ikke sådan nogle små ting. Det må bare ikke ske, knægte. Det er så positivt. Jeg tror så at vi kommer tilbage og får ind i det, og det skal vi tage med. Vi skal tage det med som noget positivt. At vi ikke tager kampen. Det er i hvert fald meget vigtigt. Og så har vi, nu er det sidste to kampspil på udvalg med to svære modstandere. Nu skal vi forberede os til næste uge. Vi skal lige se med alt, vi skærer. Og så er det ved at være tiden, dreng, at vi løfter både i træningerne og på hjemmebane. Eller generelt set, så vi vinder kamp. Så vi skal vinde kamp. Vi kan ikke bruge jo til ret meget. Vi kan kun bruge det i dag med moralen, for vi skulle have vundet den fucking kamp. Jeg er nødt til at sige til jer. Vi skal lukke den kamp i første halvleg. Og det skal vi lære at være dygtige til. Er vi enige om det her? Og det her, det må vi også over for hinanden, eller? Dejligt at se dig føre tilbage, tage tilbage, efter lange skader. Og Ole, hvor er du henne? Ja. Det kraft, det er min fornøjelse, den måde, du fejler på til sidst, det er suverænt knæ. Men vi er bare nødt til at forstå en ting her. Hårdt arbejde lønner sig.